Hvorfor er den ligger? Vi simpelthen taget den lange vej fra Ærø. Ja, vi har taget helt fra jer, fordi vi skulle jo over hils på hende, og hun ville jo gerne se os, sagde hun. Da vi ringede til hende, så sagde hun kunne godt tænke sig at opleve os ærboer. Det er så sjældent, hun kommer over til os jo. Vi har simpelthen snakket med dronningen. Ja, kan hende lidt jo. Hej til. Hej. Nej, så siger vi nok, ja det er op. Du forstår, hvad de siger herovre. Jeg taler københavnsk. Det kniver lidt. Ja, de har der snakker ærøsk nu jo. Men det kan komme, når de flytter over til os, så kan de lære sproget. Selv dem her, kivsmekar her. De blev alt for store. Og så Margrethe, hun har fødselsdag, hun fylder 70 år. Ja, og det er jo en prægtig kvinde. Ja, hun er en dejlig dame. Og sikkert nok en masse mennesker. Very good.